Waldemar! Vent kvick! Hvad du her, Waldemar? Easy. Stand. Okay. Hej, far. Hey. Hvor er det godt at se dig igen. Jamen, for at sige det som det er, så er det jo heller ikke nogen nem situation for Elias, det her, vel? Ja, med dig, Anton, som rejser så meget. Og hvis der så også er en masse problemer mellem jer, så... Hvad er det for nogle problemer, du snakker om? Så Elias. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også kunne slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du... Du holder det aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Jeg saknar dig. Jeg har sagt förlåt. Och jag menar det av hela mitt hjärta. Hvor er det sygt? Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har ikke... Sagde til mig, hvor hun også skulle blive rask. Du sagde, hun ikke er ondt. Tror du ikke, at jeg kan se, at du er mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du er. Far, kan du høre, hvad jeg siger? Jeg har noget virkelig vigtigt at fortælle dig.